Be yourself is all that you got to be. Godmorgen, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til! Da. Velkommen til! Yeah. Judge. Det er bare lige blevet morgenstund, og der er yderst problemer, hvor nok knaldet ud af sol. Jeg tror, det er ved at være længe siden, jeg har set en solopgang. Det er ved at være længe siden, jeg har set sådan her. Jeg har set nogle nedgange efterhånden. Det synes jeg da, jeg har fået set. Godmorgen. Og det var det lille busselusse, ikke så glad for det der. En op, en af. Det er endnu en dag i kalenderen. Jeg troede lige, jeg blev færdig med den der fantastiske vlog, der jeg snakkede lidt om her de sidste par dage. Med mig og så en gæst. Og jeg er sådan en jeg er den type, og det har jeg sikkert godt lagt mærke til i de her vlogs her. Det er, jeg har mega svært ved at skære mine darlings fra. Jeg har super svært ved at tage en sektion, og så sige, at den der sektion er fuldstændig overflødig. Jeg har ikke brug for den. Den er ikke nødvendig. Væk med den. Jeg har så mega svært ved det. Nu har gæsten sagt det, og jeg ved, at Svante har sagt det i meget lang tid. Og det er bare mega svært for mig. Fordi jeg synes, at små bidder et eller andet sted sammenhængen, i det store sammenhængen, giver mening. Men når det er en 6-7 minutters... Jeg er simpelthen... det er så forfærdeligt. Vi sidder lige og venter på en Tesla og en gammel dame i en Peugeot og en BMW, der skal over, og en anden bil, der skal over. Hvad fint er det for noget? Det var for nu. Vi lader være. Så er der ikke nogen, der kommer til skade. Når jeg nu sidder der om morgenen, lige nu sidder jeg faktisk og tænker på, jeg kan faktisk godt have klippet noget mere fra. Jeg vil ønske, at mine vlogs var kortere. Jeg vil ønske, men altså igen, så skal jeg til, jeg gør det ikke, fordi så skal jeg til at skrive timeline, eller jeg skal til at skrive en masse informationer ned, for ligesom at kan bevare overblikket, og lave nogle, jeg ved, det går galt. Jeg har det bare lidt på fornemmelsen, at det går galt. Jeg var lige ved at hisse mig op igen. Der skal ikke ret meget til. Når folk lige har lagt et nyt fortov, så skal folk kraftedeme ikke komme en halv måned efter, og begynde at grave fortovet op igen, fordi at der er nogen, der lige har glemt at putte noget ned i jorden, fordi at man ikke har åbnet sin kæft, dengang der var hul. Sådan noget, det kan jeg bare ikke med. Så skal fortovet igen lægges om, dog ikke hele vejen, det er jeg godt klar over. Bare rart, at det er ens, ikke også, for helvede, altså. Når man kommer og ødelægger vejen, når der lige er blevet lavet, ikke også. Du lige får et helt nyt lag asfalt på, så kommer der straks nogen 2 dage efter. Skærer lidt i asfalten, gå væk med det, graver helt vildt dybt hul. Og så lægger de en lortig ujævn asfalt på bagefter. Hvad fanden er det for noget? Lorte mennesker. Tilbage til det, det drejte sig om. Det er, at Brian et eller andet sted gerne vil sige undskyld for sin enormt lange vlogs, hvilket også nu har taget lang tid, bare for at sige undskyld. Men det er utro. Altså, jeg kan tæske langhalen på ingenting, det kan jeg godt sige dig. Jeg er fucking god til. Men igen, så er det også en del af det. Altså, det er ikke fordi, der sker noget fancy-smancy-pancy i den her vogn her, hvor vi skifter vinkler og skifter synspunkter og gør alverdens ting og sager ud af vinduet. Nej, og jeg ved det godt. Men det er fordi et eller andet sted, når jeg... Altså, nu har jeg fundet ud af, hvor lang tid det tager for mig om at sætte min drone op. Det tager ikke langt. Det tager ikke kort tid, det gør det. Jeg har aldrig taget tid på det selv, men det var der en anden, der gjorde. Og det tager noget tid. Det gør jeg. Det var lidt det, jeg havde på fornemmelsen. Jeg synes nemlig, der var en dag, der sad jeg og tænkte på, hvis jeg nu lige kaster dronen op her, og tager et billede af min nabuer, der render rundt op på deres tag over ved siden af. Det kunne da være mega godt. Og så er jeg så, jeg kommer frem til, det vil nok tage mig 10 minutter inden jeg er. Og så jeg skal op, jeg skal finde et godt sted, hvor jeg ligesom kan tage et billede fra. Det kan jeg godt se. Så er det jo ligesom om, at så skal den også ned igen, og du skal også pakke sammen igen. Jeg har så fundet ud af, hvor lang tid det bør tage, og hvor lang tid det så også tager. God damn. Brian, han bliver lidt træt af sig selv en gang. Man. Jeg er ikke den hurtigste knaller på havnen til noget som helst overhovedet. Der er åbenbart nogen, der er hurtigere end mig derude. Der er også nogen, der er top tune. Spørgsmål, vil du forbi nu, eller hvad vil du? Du vil ligge deromme bagved. Okay.
Vi kommer ned på grusvejen, og så er den der smuttet. Vi ses senere. Godmorgen og goddag til jer. Som I jo nok ved, så var vi ikke over i tanke i går, fordi vi fik en tur, der gik fra skolen her så til Suldrup. Og så fik jeg ikke tanket, desværre. Så i dag kører jeg med snuden lige over mod tankanlægget. Vi skal over tanke. Yeah! Brian han har det godt indeni. Så er spørgsmålet bare, om der er lavet om på, vognløbet i slutningen af dagen. Og det er der nok højst sandsynligt. Jeg har nok fået den der lille pige igen. Jeg kunne ikke forestille mig meget andet. Eller også så skulle det være, fordi jeg har fået en masse tilfældige, som han gjorde sidste, var det sidste onsdag eller sådan noget, der gav han mig også en masse forskellige kørsel. Men der var kørsel til resten af dagen efter klokken ender slagen 12. Så jeg er på vej over for at tanke, og jeg er på vej over, hold nu op, den råbyver, den var godt nok fin, den var fløj. Jeg kører over, og så tanker, og så har jeg har samlet skolebørn op, jeg satte skolebørn af. Jeg havde tre afmeldinger her i morges. To af dem er syge, og en var, skulle bare med hjem. Og med hjem, det betyder så, at den skal ikke op og køre om morgenen, men den vil gerne med hjem, fordi den bliver kørt selv i skole, noget med noget tandlægebesøg eller medicin eller et eller andet i den stil. Og det er jo det, de børn der, de gør. Der er også samtidig, at jeg har børn, der sover over, og det havde jeg lidt i morges. Min største dreng, han kørte knallert i går, så kører han så ikke knallert i dag. Og i dag, der var han så træt, at jeg næsten vækkede ham med en sms. Kunne du ikke have brugt darmen i en kyst? Lorte cyklist, mand. Hvordan skulle jeg vide, at lortet det vil dreje? Jeg kunne køre ind foran, være pisse ligeglad, og så bare svinge. Kraftigt mange, der er sure på de her cyklister. Nu er jeg også sur på en cyklist, kan jeg mærke det? Ja, det kan jeg i hvert fald ikke kørselen. Kørselen er aggressiv lige nu. Men den der voldsomme Volvo, den lå jeg også bare og blev ved med at mase mig om bagved, og så tænkte jeg, det er sjovt. Det er en af de ting, jeg synes, der er rigtig sjovt, ikke? Når det går lige ud. Alle dem, der kan køre bil og kan køre mega stærkt og køre mega godt og alt sådan noget. Nu er den Volvo bare så langt bagefter. Hvor bliver den af? Når jeg kommer til sving, det er der, jeg finder mine udfordringer. Når jeg bakker, så er det der, jeg finder mine udfordringer. Jeg finder ikke mine udfordringer ved at køre lige ud. Det er der ingen, der gør. Jeg synes simpelthen, det er så skægt. Bum, så falder de bagud. Og jeg kan ikke køre mere end 100, så det er ikke fordi, jeg kan køre fra dem. De ligger bedre i svingene, end jeg gør, fordi jeg har et tyngdepunkt, der ligger anderledes, end de har. Jeg har et meget højt køretøj. Og hvis jeg så samtidig har vind på os, er der udfordringer. Men det er lidt sjovt et eller andet sted. Jeg kan køre bil. Ja, du kører lige ud. Hvad fanden hjælper det? Og selv de mindste sving. Altså, rebilbakker har ikke stærk sving. Der er ingen grund til at ligge og køre 60, hver den op eller ned. Du kan snilt få den op på 80. Jeg forstår ikke, folk ligger og bremser nedad. Jeg forstår ikke, hvorfor folk de bremser ned i bunden opad. Hold den nu på 80. Udnyt den hastighed, du lige har fået på et fladt stykke. For resten, det kommer til at koste hele vejen opad. Der er sikkert nogen, der ikke sidder og tænker så. Det skal jeg love for dig, ikke? Altså, den kørsel, folk de leverer op ad den bak der, den giver ingen mening i forhold til økonomikørsel overhovedet. Whatsoever. Overhovedet. Og når du kører nedad, så plejer jeg at smide den i fjerde gear, så ligger den lige på den anden side af 85. Ved du hvad? Jeg kører gratis ned ad den bak. Jeg bruger ikke en dråbe brændstof ned ad den bak overhovedet. Jeg motorbremser hele vejen, i stedet for at sidde taget på bremsen. Altså, jeg forstår simpelthen ikke mennesker og deres kørsel. Det gør jeg bare, ikke? Det kommer nok ikke til. Det er nok fordi, nogle af os, vi nørder det så meget, vi sætter os ind i det. Og så bliver man sådan lidt en freak. Ja, sådan kan det godt også. Sådan kan det også godt gå, det er rigtigt. Så er man ikke bare en nørd, så er man en freak. I am one of those melodic fools. Neurotic to the bone, no doubt about it. Erotic, neurotic. Erotic, så er det rådigt, hvor jeg har fået to the bone, no doubt about it. Jeg kører over tanker, vi ses senere. Jeg ved ikke, om I kunne høre det, men det var Jingle Bells. Jeg er god til det. Se, en af de ting, jeg ikke forstår, ikke også, det er, at folk altså, synes, det er underligt, jeg bruger handsk, når jeg sidder bag rattet en hel dag. Ikke? Det er der nogen lille far, der synes. Se, nu skal jeg så vise jer, hvorfor. Ikke? Det er ikke fordi, håndtaget det er fedt, men det er simpelthen fordi, det er nogle svin, vi har med at gøre. Det der, det er gyldne dråber, ikke? Det er noget, der koster penge. Hvorfor brugte jeg egentlig ikke min handske for at lukke lågen? Det fatter jeg egentlig ikke lige. Hvilket også minder mig om noget andet. Tag lidt den der, sætter på der. Og så prøver lige igen. Det der, det er simpelthen klamt. Og det kan samtidig finde sig op og ned af håndtaget herovre. Så jeg synes, det er mega klamt, at folk de ikke tænker lidt over, hvordan fanden de tanker sig. Miljøsvineri er sådan lidt andre ting, jeg sagde, og så er det gyldne dråber, ikke? Lad os se, hvad koster en liter, ikke? 13,89. Det er kraftedeme ikke billigt, dog. For en liter, ikke? Altså, gå ind og køb en liter mælk, den koster stort set det samme, ikke? Så hvis man kunne hælde komælk på det sådan en der, så ville det faktisk bare penge. Det der, det er mængden, jeg har kørt på i dag. 51,91, mand. Crazy. Der er faktisk en, der har brugt den store snabel i stedet for til at tanke færre liter end mig. Men prøv at se, hvor fedt den er, den her.
den er simpelthen så fedt og så ulækker. Det er simpelthen så klamt. Jeg faktisk lige ved tro, at det måske godt kunne være den der. Det, jeg synes simpelthen bare, det er noget svineri. At folk er så miljøsvineagtige med deres miljøsvineri. Det irriterer mig sgu lidt, at folk er skruet sådan sammen. At de er så ligeglade med ting. Vi er færdig med tank. Jeg kører hjem og redigerer, og så ses vi senere. Må se, hvad Yberfyrsten har fundet på til os. For jeg har sikkert fundet på noget lort og noget ballade, det er jeg sikker på. Rimelig sikker på. Typ. 35 grader. Hold nu kæft. Altså, jeg kan lige sige, at Yberfyrsten, han har altså lavet ballade. Det gjorde han, skal hvordan det, Brian? Hvordan har Yberfyrsten så lavet ballade i dag? Ej, nu skal jeg fortælle dig. Han har glemt at bestille min pause, den bastard, indtil jeg kunne kraftigt med at få den på at sende mig hvor som helst hen, mand. Og så mens jeg sidder der og har pause, og selvom jeg ikke har pause, kunne jøme, om han så ikke har besluttet sig for, at jeg også lige skal køre vognløb 100 og 203. Så jeg tænker næsten, at det er Arden Skole og Skørping Skole, og så tilbage på mit egen vognløb. Jeg tænker næsten, det er sådan der. Der er møghamrende varmt herinde, som i møghamrende fif for satan, der er møghamrende varmt. Sjovt, der er en cykelstige, men den gider du ikke bruge, hva'? Der er også noget, Peter. Peter, han kan ikke se en ski. Det er kraftedeme mærkeligt. Nu drejer du bare ikke, Peter. Nå, det er godt. Han kigger lige op i luften, og kører lige forbi ham. Vi plejer godt at hilse på hinanden, det kan vi ikke mere. Det ved jeg fandme ikke, hvad det går ud på. Jeg har ikke den fjerneste, vildeste idé om, hvad fanden det går ud på. Har nabolaget slået sig sammen om, at når man flytter ud derfra, der skal man kraftedeme ikke hilses på. Så er man ikke berettiget til at hilse, så bliver man ikke i det lokale samfund. Så kan jeg sgu lige så godt lade være med at støtte det lokale samfund og handle andre steder lige pludselig. Fuck nu, ja mand. Det kan da kraftedeme ikke være rigtigt, det er sådan land, det ligger. Mennesker. Ja. Nu bliver pølsevognen flyttet ned fra Spar, så er der ikke pølsevognen der længere. Jamen, jeg synes faktisk, at han skulle have kørt noget længere tid med det, og så skulle han bare holde det åben fra morgen til aften, eller sådan et eller andet spisetidsagtigt, eller andet, hvad ved jeg. Nå, det er lige meget. Det skal jeg ikke blande mig i. Fiskevognen kommer om tirsdag. Jeg er på vej op efter min 12 pige, og har intet hørt fra dem. Fra hende eller hendes mor. Og så vil jeg bare lige pointere, at Yberfyrsten har lavet ballade. Og selvfølgelig har han da lavet ballade. Han kunne lige se sin snit til det. Så vil jeg sådan set bare sige tak for nu. Så ses vi, når lille pigen hun er sat af. Så vil jeg lige fyre op for blæseren, så jeg kan få noget kølig luft herinde. Fordi 35 grader, det giver jeg sgu nok ikke køre rundt i. Det må jeg altid stå. Og det her vindue her er gået i stykker, eller har svært ved at rulle op og ned motoren. Jeg tror, den er ved at være belastet. Og det er udelukkende, fordi at den har fået et slag af en eller anden nar, som har skubbet til den pind dernede og presset den rude ud, og det er nødvendigt noget det hele. Så, yep. Så derfor så sidder ruden i spænd, når den kører op og ned. Så jeg har kun den der vindue, der kan rulles op og ned, og så har jeg min lem nede bagved, der kan åbnes. Men det gør det bare ikke køligt herinde. Air condition. Den gør det køligt, men den larmer, og den larmer rigtig meget. Så vi ses senere. Opfør ordentligt. Hold jer munden af. Og hold den flyvende, hold den gående, hold den kørende, hold den vandret. Jeg ved det ikke, men jeg er den der smule i hvert fald. I ved nok godt, at der er nogle af os mennesker, der er mega træt af at have ret. Og hvis I ikke ved det, så skal jeg have en test på jeres numser. Fordi lige nu, der har jeg lige tjekket en tur ind, der hedder Mega Træls med en lille pige på hjul. Jeg har ikke lyst til at køre hende. Jeg ved, jeg skal køre hende, men jeg har ikke lyst til at køre hende. Jeg har lyst til at pumpe til en stik, og så kan hun holde der og glo. Det sagde jeg også i går, jeg ved det godt. Ja, faktisk. Det er præcis sådan, jeg har det. Og jeg ved ikke, om Yberfyrsten bare gør det for at irritere mig, eller bare for at drille mig, eller bare for at være træls, eller bare for at være Yberfyrst. Men han er stadigvæk træls, uanset hvad han gør det for. Jeg prøver at se, om jeg kan nå hjem og redigere en lille smule, og så er vi afsted igen. For jeg har fået en lille pige på jul, desværre, og så har jeg fået Arden Skole, og jeg håbede på, at jeg kunne efter den her, så kunne jeg lige tulle hjem og så redigere, og så tage Arden Skole. Nej, han vælger altid at få glortet op for mig. Han er bare en belastning. Det er satan, men du kan kraftedeme bare se at komme i gang med at tage mig i biografen igen, din bums, mand. Gider fandme ikke det pis, man har, når du bare hele tiden arbejder. Fanden er for noget? Det er jo direkte til Yberfyrsten. Jeg kører hjem, se om jeg kan nå at redigere. Eller hvor meget jeg kan nå at redigere, det ved vi ikke. Og så skal jeg lige sige hej til buffen, og så skal jeg ind og starte computeren op, og så skal jeg ud igen, og så skal jeg køre over til den der skiskole der, og hente det barn der, og så skal jeg sende det barn hjem, og så skal jeg tage en skole, så til Skørping Skole, og så skal jeg til Skørping Skole, og så er jeg fri. Men jeg synes bare ikke, det er fedt. Hvorfor har han så ikke lagt de to andre ture ind, når han ved, at der er plads til dem? For det var ligesom sidste onsdag. Det var lige det, jeg sagde tidligere også. Han gør det kun for at irritere mig, det ved jeg. Ikke et skier. Han ved bare lige, hvordan man er under træls. Whatever. Jeg kører hjem af, og jeg har lige samlet en lille pige op på storskole, og sat en lille pige af på storskole. Og det er onsdag. Lille pige, hun skal med mig sent hjem i stedet for, så der er ikke noget der. Det er både onsdag og torsdag, hun skal det. Der er ikke rigtig noget at komme efter der. Vi ses senere, når jeg har hentet lille pige på jul. Jeg gider ikke snakke om. Der er ikke noget at fortælle, som er fantastisk. I ved nu, at jeg skal over hente hende. Så der er ikke en
grund til at gøre mig ud af det. Yes, jeg er på vej over til Art, men jeg kan ikke få trykket turen ud, og der kommer ikke nogen privatrejse, så jeg er sådan lidt bekymret for, om Yberfyrsten han har glemt noget, eller hvad det er for noget. Jeg mener, det var 14... Var det ikke 13.50? Var det 14.50? Det kan ikke passe, fordi der skal være et andet sted, så det kan ikke... Det må være 13... Nej, hvis det var 13.55, eller sådan noget, jeg skal være derovre. Kan du så videre? 13.55, ja, lige præcis. Så jeg er på vej derover, har sat kursen derover og på vej derover, og det bliver så godt derover, og så kører derover, og så får lige læst de unge rundt der. Aner ikke, hvor mange der er, har ikke fået nogen informationer sådan nærmere, jeg har bare fået et spørgsmål, om jeg lige kan gøre det der. Og jeg forstår det ikke, fordi han sidder på kursus. Altså, han havde fået... måske så er han arbejdsnarkoman, måske så er han arbejdsliderlig, måske så føler han et seriøst ansvar. Jeg ved det ikke, men det bekymrer mig lidt, at manden han sidder et eller andet sted på kursus, men han har stadigvæk en masse ting, han skal tage vare på. Så sidder jeg sådan lidt og tænker, det er kun en selvstændig, der kunne finde på at gøre sådan noget. Stadigvæk arbejde, mens man er på kursus. Altså, vi andre, vi kobler fra, vi har ikke noget med bussen at gøre, når vi ikke er der. Når vi er på kursus, når vi er ferie, når vi er fri, så er det bare sådan, ja. Fralægger os alt ansvar. Altså, så vidt jeg ved, så er Yberfyrsten ansat. Han er ikke medejer. Han har ikke købt sig ind i firmaet. Han har ikke noget som helst. Han har ingen aktier i det. Så jeg forstår ikke hans engagement. Bossmanden har ovenikøbet fået hans telefon, sagde, skrev han. Men det lader vist ikke til i tilfælde. Bossmanden, altså vores opkald, stilles videre til bossmanden, og det er vist bare det. Der var en eller anden BMW, der dels mente, at den ikke skulle af vejen. Den skulle blive på den asfalt, og sådan var det bare. Og så er jeg jo på samme måde. Jeg flytter mig, ikke? Hvis du har en indstilling til, at din bil er for god til at køre i vejkanten, så er min bus for god til at køre i vejkanten. Så er den ikke længere. Så bliver vi bare her, så holder vi stille, indtil vi ikke kan komme videre. Og så bliver vi bare holdt. Ja, det gider jeg slet ikke diskutere. Så kan du lade være med at købe lavprofildæk, hvis du ikke kan tåle at køre på vejen, eller på grus, eller på asfalt, eller hvor fanden nu er du at køre hen. Lad være. Så jeg må lige op og stå på bremsen her, fordi jeg kan godt se, at han flytter sig, ikke? Så flytter jeg mig heller ikke. Så blokerer jeg bare bremsen her. Så må du sgu selv finde ud af, hvordan fanden du kommer rundt om mig. Fordi jeg ved, at mine dæk, de lå på kanten. Jo! Og jeg har også en dame, jeg møder om morgenen. Hun mener heller ikke, at hendes Kia skal ud og kysse gruset. Så hun var ved at skubbe mig af vejen her den anden dag. Kyst. Yberfyrst, han skal tage sig sammen, han skal opføre sig ordentligt, så skal han lade være med det pis der. Og hvem holder øje med mit vognløb, imens jeg ikke er til stede på min eget vognløb, når jeg hopper over på et andet vognløb? Jeg ved, han sidder i kursus, så jeg har det mega dårligt med at få lavet min egen telefon. Så hvad fanden vil han have at gøre? Jeg hopper ikke over på et andet vognløb, når jeg ved, han sidder i kursus, for at sige, han kan ikke sidde der og kigge vognløb igennem alt muligt. Bøgerøv, mand. Og jeg forstår ikke, hvorfor, hvis han vidste, at det her ville ske alligevel, for det skete også i onsdags. Hvorfor i helvede lagde han det så ikke ind, ligesom han har gjort med hende der, den dumme pige på jul? Jeg forstår ikke hans tankegang. Hvis det alligevel var planen, så udfører du planen for helvede og gør det ordentligt. Så må han sidde og trykke turen igennem deroppe, det ved jeg ikke. Jeg kører over til Arne, og så ses vi senere. Jeg ved ikke, hvorfor jeg blev ved med dem. Du er en åndsvendt noget. Jeg prøver lige at lade være med dem, Brian. Jeg går ned, der skal jeg. Og så døde du. Lad mig til det. Din so. Det var bussedamen der. Hun kunne ikke finde ud af at hilse. Fordi hun har så travlt med at læse i stue og røv for sæt. Jeg har lige kørt de mest larmende børn, der overhovedet kunne forestille dig. Tre små søskende, der snakkede om Hjallerup Marked og skulle hjem og pakke ud, som om de havde været ude at rejse. Og hvad gør de? De kommer ind i mit køretøj uden at sige goddag. Så er der en af dem, der kommer og stiller spørgsmål til mit kamera. Så siger de, hvad er det derop? Så siger jeg, kigger ud af vinduet. Jeg har ikke sagt noget til dem. Jeg har ikke sagt hej eller noget, men så stiger jeg ud. Så står jeg og kigger op. Så lukker jeg døren. Jeg kunne ikke se noget. Så begyndte de at snakke til mig igen, og så står jeg sådan udenfor for at lukke døren. Jeg kan ikke høre, hvad de siger. Det dør. Og så åbner jeg døren igen, så siger jeg, hvad er det første, man gør, når man kommer ind i en bus? Jamen, går ind. Ja, og når man så går ind, hvad gør man så? Så åbner man sin mund, og hvad gør man så? Så bruger man sin mund til at sige goddag med. Hvis man ikke gør det, så kan vi ikke få en samtale. Man bryder ligesom vandene ved at sige hej. Hej med dig. Dejligt at se dig. Har det godt? Hvordan går det? Nu er den stil, ikke? Hvis jeg bare gik op til en politimand, så sagde, du er fandme nok mest mærkelig mand, jeg nogensinde har set. Hvordan starter samtalen lige med det? Eller, ved du hvad det der er? Ej, det kan man ikke. Det kan man heller ikke til en hvem som helst. Man kan ikke bare gå ud til folk og så sige, start en samtale ud af det blå. Altså, man kan sige, jeg står og small talk. Det er en anden snak. Men dem her, de smalltalker, de snakker fra det, at de sætter sig ind, til de stiger ud. Mest larmende tre små børn. De forfærdelige børn. De forfærdeligste børn i byen. Men så har de kørt. Og så har jeg
Jeg har trykket mig ind på den næste. Skal op og køre endnu et søskende par. Det er faktisk sjovt nok. Sidste gang der skulle jeg ikke på alle tre adresser. Det skal jeg i dag. I dag der skal jeg på alle tre adresser. Så det vil sige så, der var en bror, der var syg. Der var en anden bror, der ikke var med. Og så var det de tre søskende. Så den kører. Det var 140 Artenskole. Så kører vi over og tager 203 over ved Skørpingskole. Og det skulle gerne passe med, at jeg lige kan fise dem ned, og så skal jeg tilbage til skolen. Men hvis ham der, hvem han så end er, russeren, danskeren, hvad du end er for noget, bliver ved med at køre, så forbist dig langsomt, så er jeg nødt til at passere dig. Ja, det er simpelthen. Du er nødt til at sætte farten op, skiver. For det der, det fungerer overhovedet ikke for mig. Jeg skal være over på skolen om 12 minutter, ikke også? Det hjælper du ikke med ved at køre så langsomt. Mennesker. Og han fortsætter med at køre langsomt. Hvorfor kører du 60 km i timen, mand? Hvad ligger der foran? Der ligger ikke ski foran dig. Kom så fremad, mand, din bums. F, han har god tid, mand. Det har jeg bare ikke. Jeg synes, han stresser mig ved at køre så langsomt. Han er ikke engang oppe på 80 nu. Og vi har kørt, hvad, 3 km? Godt være, han er god til at spare på brændstof. Men så burde han bruge bakken her til at komme op på 80, mand. Det er han stadigvæk ikke. Nu er han op på 3, og så han, der var 80. Hvad fanden hedder du på? Nordkabel går der væk. Jeg går derhen og lidt gammel han Nordkabel, hvad snakker om? Jeg er den der smutski, Bosnelski, Habadutski. Jeg tror desværre mennesket, mange, langt de fleste, alle på nær mig. Måske også Christian Drastrup, men derudover, så ikke flere. Alle dem, undtagen mig og ham, har mistet forståelsen for det, der hedder en fodgængerovergang. En fodgængerfelt. Hvis du ser nogen tilnærmelsesvis nærme sig, eller ligner nogen, der tænker på at vil gå ud i det, så skal du slippe speederen. Og eventuelt plante foden på bremsen. Hvis du er i afstand til, at du kan se, at du kan ikke nå bremse, så skal du begynde at bremse. Fordi de har første ret i det felt. Det er gudjømme ikke dig og dine venner og dine alt mulige kørsel og køretøjer osv., der har første ret. Så nu kommer vi til fodgængerfelt her. Der er eventuelt nogen der godt kunne ligne nogen, der vil ud i det. Det vil de ikke. Men var det det, så skulle jeg holde tilbage, selvfølgelig. Og det samme gælder også en cykel. Den skal jeg også holde tilbage for, men den kan jo ikke snige sig forbi, når jeg har valgt at ligesom køre så bare sådan massen. Og der var heller ikke nogen cykler dengang, der kom rundt i rundkørslen. Der var de to fodgængere, og det var det. Men de var på den anden side af fodgængere, eller på den anden side af rundkørslen, så jeg kan ikke se dem før. Jeg faktisk var omvendt. Pointen er bare, det er fandme ikke i orden. Respekter fodgængerfeltet. Hvis folk de ligner nogen, der er på vej ud i det, stands, vis hensyn. Hvis det er børn, vis rigtig meget hensyn, fordi nemlig i tvivl om dine handlinger, fordi at du ikke viser klare signaler. Hvis du og alle andre var i stand til at vise klare signaler om, hvad jeres hensigt er, så var der ingen tvivl. Men når børn de tvivler, så skal I eddermame holde afstand, sluk bilen, stig ud af den. Jeg kører ingen steder, bare rolig børn. I kan troligt og roligt gå over den fodgængerovergang, som er designet til jer og med formål og alt muligt andet. Det var en af de ting, som min kørelærer virkelig havde opmærksom på. Det var fodgængerfelt. Brian, der er nogen, der er på vej ud i fodgængerfeltet. Så kigger jeg over på dem, de er jo ikke i nærheden af jeg bremser. Jeg gider ikke diskutere det med ham. Ganske rigtigt, de er jo på vej ud i fodgængerfeltet. Og da de ligesom kan se, der er nogen, de er fuldstændig ligeglade. Om du kan dine regler eller ej, så går de ud, og det gør jeg også. Fordi jeg kan mine regler. Du skal holde tilbage, du har ikke første ret, og så er det uanset hvor hurtigt du kører, det er dig, der mister. Det er fandme dig, der mister dit kørekort, fordi du ikke overholdt regler. Og sådan det var. Du har ikke, uanset hvad der sker i fodgængerovergang, den bløde bilist, hvilket er fodgængeren, har første prioritet. Har første ret. Har første alt muligt. Bare pak sammen dog. Kom nu lastebil. For helvede lastebil. Godt. Vi har kørt et søskende par nu. Er vi dem, der har kørt over? Se, sådan en havde vi sgu ikke dengang, da jeg var brolægger. Det er kraftedeme smart. Det havde vi sgu ikke dengang, da jeg var brolægger. Det havde vi ikke. Blæksen. Jeg var over for hele mine skolebørn her kl. 15. Jeg skiftede over til mit eget vognløb. Jeg har været rundt på to andre vognløb i dag. Og jeg forstår ikke, hvorfor han ikke bare lagde dem over til mig, ligesom han gjorde med hende der, den træls pige på jul. Det kunne han lige så godt have gjort, så skulle jeg ikke bekymre mig, så skulle han ikke ind og låse mit vognløb. Men det har han så åbenbart gjort, så derfor så er der åbenbart heller ikke kommet noget til middagspausen. Så var han sikker på, at jeg kunne køre det. Det forstår jeg ikke. Han kan også have hovedet andre steder. Det kan. Og det skal han også have plads til. Det skal han have lov til, og det er så fint. Jeg har seks børn. Tre ude i hytten og tre oppe på storskolen. Jeg har seks børn. Vi ses senere. Barn ind i køler, og halve meter øler. Rammer bæller, så svine i munden. Så tømler til bunden, halve dig i.
er noget med procenter. Nu er det tvunget, for folk de står og venter. Kom da, kom da, kom da, råber de. Ikke bræs, men gruppe tager bil. Giver du op, giver du op, så bliver du stød. Når bæller det tømme. Barn ene kører, en halve meter ønder. Så hurtigt sagde stop. Stop! Bæller, og alle sagde top. Bella kan gøre sig kaldestiv. Alle har snart prøvet lige nu fra byen. Rasmus, Bond, Kofé, P og Føn. Men når Bella ikke forført dig nu, så kan jeg godt forstå, at du er jaloux. For hun kan tømme sig fyldes helt uden protest. Og hun gør en god fed til et bedre fed. Dagen her, en enkelt skal banke. Dagen efter er man helt blank. Man kan absolut intet at rendre, man ved bare lever. Løn er blevet mindre. Væskebalancen er ude af trim. Tur på diarré, og man har det skidt. Har busbilletter til seks zoner for mystiske personer. Som og brej på sine sko. En tattoo på armen, hvor der står på. Hvad næste bil? Jeg ved, jeg hvad der vil ende. For nu har jeg nemlig lært Bella at kende. What the fuck is wrong with you, boy? Jeg har samlet skolebørn op, og jeg har sat skolebørn af. Jeg har hedder med at gøre noget børn lige svedt helt vildt i dag. Og den er kun 22,5 grader udenfor. Den er 21 grader herindenfor, og aircondition kører på fuld skrald. Og den får overhovedet ikke varmet hele bussen op, eller kølet hele bussen op. Kølet bussen ned? Det er jo kølet. Den får overhovedet ikke kølet hele bussen ned. Alle børn er blevet sat af. Jeg havde nogle syge. Jeg havde 6 børn i alt, ikke? Så det var så fint. Alle børn er glade. Undtagen en, han fik tæsk. Jeg fik lige sådan et, alle børnene kom godt hjem fra skole. Undtagen Sten. Han mistede et ben. Det var værd for Bo. Han manglede to. Og så var der Sigurd. Han fik en ordentlig tæsk. Det er ikke rigtigt. Hvordan? Jeg kan ikke huske. Jeg mener faktisk, der er noget med et eller andet barn, der får bank. Alle børnene kom godt hjem fra et eller andet. Undtagen Finn, Bo og Aske, de blev til skind, sko og taske. Nå, det var læderfabrikken. Ja, det er det, ja. Alle børnene, alle børnene. Halløj, Sasse. Velkommen til Gubbers badekar. I dag skal vi... Kylling, hvor skal du hen? Kan du komme tilbage i suppen? Bok! Hej, er der ingen af jer, der kan huske den? Var det ikke Chris og chokoladefabrikken eller sådan et eller andet? Jeg tror, det var. Alle børnene nør. Jeg ved det sgu ikke, du. Hold da op, det var nogle bitte piger, der skulle tage ud og køre en stor bil. Men det gik altså meget forsigtigt for sig, skal jeg lige love for. Det var en Corvette. Kassa Corvette kopi. Det minder mig om... hvad fanden er den hedder? En sandkasse Corvette kopi. Elastikspring. Flere et eller andet med et eller andet på. Jeg kan ikke huske det. Men det går nok. Oles nye autobil. Det ligger og går med dig, Wayne. Du kan bare de sangene. Jeg har ikke så meget at sige igen. Jeg får læst ungerne af. Dagen er ved at beslutte. Dagen går på hel. Altså i dag. Ikke i dag i morgen, når du ser den her. Men i dag, hvor jeg laver den her. Klokken 19.00, der kommer der en video om på to kanaler på én gang, som har samarbejde. Da-da-da-da. Så kan du lære det, at du ved det. Eller sådan eller andet. Jeg skal lige se, kan vi nå det, inden den kommer herned? Det kan vi gøre. Da-da-da. Swoosh. Se, det kunne sagt. Så vent nu bare på den der snak. Sniglen Rota, hvad er Sniglen Rota? Han er bare ved at tisse i bukserne over. Oh my god, så kigger han bare på mig som en... mennesker, man. Jeg ville ønske en gang, at jeg havde så mange muligheder, at bare kunne flippe hans bil. Jeg var ligge der på taget, så dog skud. Det kunne jeg faktisk godt se det sjove i. Undskyld, jeg kunne, men det kunne jeg godt. Jeg har en lille buff derinde, der var helt vildt glæder sig til at se mig igen, mand. Det bliver så fedt. Så skal vi bare ses igen. Så skal lige sparke lidt tæn og sige, hvad fanden er det for noget? Har du stadigvæk det røde? Man skal ikke stole på nogen, der kan bløde i 5 dage uden dø. Og det gælder også min buff. Men jeg stoler heller ikke på hende. Hun er sådan en balama buff. Jamen, jeg siger dig, der er balama. Balama. All the time. Det er sjovt nok. Dage, ikke også, hvor det blæser helt vildt. Når du kommer til aftentid, så kan der bare være vindstille helt vildt. Men så er der for mørkt til at flyve med dronen. Ja, tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her det var den danske brumbasse. Jeg vidste ikke lige, hvordan jeg skulle slutte den af. Så. Er du sød og holde den flyvende, til vi ses igen i morgen? Det er fandme i hånden. Møgen så længe. Og fik du lige engang mundævel fra mig. Tillykke med det. Endnu en omgang. Føler man sig beriget? Nej. Jeg kan ikke lære noget hver dag. Jo, i dag der lærte jeg faktisk det om fodgængerovergangen. Så hold lige fast i den, ikke også? Tusind tak. Vi ses.